Hvad sker der med et menneske, der ikke får den søvn, han eller hun har brug for? Jamen, når man ikke sover, så får man jo ikke den vigtige restitution, som søvn jo egentlig er så nødvendig for. Hvad er den største udfordring set fra dit sundhedsområde, altså søvnforskningen, som du synes, at vi står overfor? Jamen det, vi har været stået overfor igennem mange år, det er ændringer i livsstil. Ændringer i livsstil, som omfatter flere ting samtidig. Det er kost, rygning, det er alkohol, motion. Det har også betydning for søvn og søvnkvalitet. Men så er der kommet den faktor, vi er blevet mere opmærksom på, nemlig S-faktoren, altså søvnkvaliteten og også stress. De faktorer har betydet rigtig meget for ændringerne i måden, som vi håndterer søvn på. Vi forventer at have et større arbejdsformåen. Vi sidder senere op om aftenen og arbejder. Og teknologien og andre ting har faktisk understøttet den adfærd. Det betyder, at vi er tilbøjelige til at blive lidt mere B-mennesker. Det vil sige, at gå lidt senere i seng. Men så kan vi jo ikke helt kompensere ved at stå senere op, fordi samfundet starter jo der kl. 8 i skoler, universiteter osv. Vil det være en hjælp at tage en middagslur? Jamen, middagslur ved vi faktisk ret meget om. En middagslur har en positiv effekt på, hvordan du har det, dit velbefindende, evne til at huske, og den friskhed, du oplever. Og mekanismen bag ved det, tror jeg godt, vi ved ret præcis, hvad egentlig er. Når du vågner, ophober du en række giftstoffer i din hjerne, og dem nedbringer du, når du sover. Hvordan møder vi den udfordring? Vi har flere iPads, vi har flere mobiltelefoner med internetdækning. Man tjekker lige Instagram eller går på Facebook. Jamen det er jo netop at informere om det. Og også tog at sige, at nu har jeg, nu klokken 21.30, nu har jeg jo faktisk gjort det, jeg skulle. Jeg har læst de artikler, jeg skal. Jeg har læst mine lærebøger, jeg har svaret de opgaver. Der er heller ikke flere mails, der er relevante. Skulle der komme nogen efter, så gør det nok ikke så meget. Så det er faktisk den, skal man sige, indlæring. Vi skal vide, at teknologierne har den betydning, som de har. Men det skal også sige samtidig, at teknologierne giver os muligheder. For eksempel kan man faktisk godt indbygge nogle filtre i iPads og i fjernsynene, så man får et lidt mere rødligt skær om aftenen og lidt mere blåt skær om morgenen. Fordi blåt lys, det er noget, der tænder vores hjerne, det er noget, der tænder vores døgnrytme. Og det skal vi her om morgenen, mens vi om aftenen typisk har mere rødt lys. Og der kan vi faktisk godt bruge teknologier. Det er noget, man er begyndt at have fokus på i en lang række institutioner, f.eks. hospitalsbyggeri, i plejehjemmene, men også andre offentlige steder. Og de her teknologier, de bliver mere og mere tilgængelige og billigere og billigere. Så der kommer også faktisk mulighed for at bruge teknologierne. Teknologien er ikke kun skadelig, men vi kan faktisk også bruge den store fysiologiske viden, vi har om søvn-døgnrytmeregulering, og implementere den i vores miljø